Hej YouTube, og velkommen til. I dag sidder vi inde på frivillig normal priser, og jeg vil lige lave en lille rundvisning af, hvordan det ser ud heroppe. Men man starter lige her på den her, og så her starter man, når man ranker op. Og så her er alle de ulovlige ting om bagen. Og så herovre, der står, hvor alle cellerne, alle de ledige celler er. Og så her, så hvis man er helt normalt fangen, så får man bøde på 15.000, hvis de finder noget ulovligt, narko eller kokain i en celle. Men hvis man er matkemist, som jeg også er, så får man desværre en bøde på 20.000. Og her i starten, der er der også shoppen. Det her, hvor man kan gå og sælge alt det, man skaffer. Men hvis man er matkemist, så er der en matkemist shop, hvor man kan sælge det og købe det for billigere priser, og man kan sælge for dyre priser. Og det samme år. Og så er der også et matkemist gate. Der går lige lidt ind, jeg kan få mit. Men vi starter her, hvor at, der er danske spil lige her for tiden. Men det her år, hvor Brian og Forsing har haft deres VIP selv. Lige derinde. Men nu er de jo kommet op i A og fået en til der. Men første stop, det er minerne. Her det er den normale mine, hvor man kan mine lapis, sandstone og jern, og så selvfølgelig også sten. Og så er der en matchemist mine herinde, hvor der også er jern, sandstone og sten og lapis. Skal vi se, nu bliver den lige reset, sådan der. Så er der jern, lapis. Så er der også sandstone. Ja, videre. Og der er også en kaktusfarm her. I den her mine her. Men den må I selv finde. Men jeg giver et lille hint, at det her over i nærheden, og så er det dybt nede. Og så skal vi videre. Og så er der sådan nogle vagtbotter, som går rundt og holder øje. Og så er der træfarmen her. Og økser, det er normalt ulovligt, men man må godt have dem herinde i træfarmen. Der er en der herovre, som er gang med at hugge træ. Og så er der også en herinde i træfarmen, er der en PvP-mine. Det hernede. Efter det røde, så er PvP. Det her nede. Og der kan man så finde diamanter. Jeg tror, den resetter hver anden time eller sådan noget. Og reset skiltet her, så det er om 23 minutter, næsten 24 minutter, der så kommer der to diamanter herovre i minen. Næste stop, det er henne ved cellerne, og der er også en vagtbot der, og det er så her henne ved cellerne, hvor man kan få en celle, og så kan man gro hash, narko, eller kokain, eller hvad man lige vil kalde det, så kan man have alle sine ulovlige ting der, og så er der også matchemist cellerne, altså VIP cellerne, for dem som har VIP, og det er så i etager, man har celler hernede. Så der kan man have dobbelt så meget. Og så er der også et black market herinde. Lige der. Hvor man så kan sælge det ulovlige, og man kan også købe noget af det ulovlige derhenne. Så det er der, hvor de ulovlige ting sker. Og så er der også kommet nogle nye celler her. Hvor der også går vagtbord rundt. Det er sådan nogle nye celler, der er lige kommet. Det er main til det andet, og der er også lidt VIP med celler, altså matchemist celler her. Hvor de er i fuld gang, vi bygger. Hvor de er i gang med at lave nogle flere celler, vi bygger.
Så og det er også etage herover. Det er det samme. Og der er også et black market her. Så skulle jeg gerne mene, det var hernede. Og ham der, han vil gerne slå. Så vi lige komme væk fra ham. Det kom vi. Spiser lige. Men der er også et black market derhenne for enden. Skulle jeg mene. Gå nu væk. Nu skal han have med hakken. Kan du komme her? Bum. Personen er desværre død. Sælges snart. Men der er også et black market her. Hvor man så også kan sælge de ulovlige ting og sådan. Sælge sukkerrør og købe vand og til en marked sælge brød og alt det der halløj. Så er der lige en stige ud. Det andet sted, der er der en forhindringsbane. Og en parkour og sådan lidt. Og det var så rundvisningen B. Vi slutter af med at prøve at gå ned til Danske Spil, som er her. Lige er kommet også. Og det er så, hvor man kan åbne sådan en kiste der, og så vil heldig at vinde nogle penge. Men jeg har været uheldig indtil videre. Vi kan lige prøve at købe en diamant, en guld og en jern på lidt. Jeg starter med jern og se, om vi kan få noget. Og jeg skal lige se. Den her jern, den kostede 5.500. Guld koster 8.500 og 12.500 for en diamond. Og det var, skal vi se, 5.500. Jeg kunne ikke huske. Så vi ikke få noget mere end 5.500. 5.500. Fik en guld, giver 3.500. Det var ikke så godt. Og det var 8.500 for en guld. Så lad os prøve, om vi kan vinde mere end 8.500. En diamond. Hva? 250. Ah, 7.250. Så det var ingen af dem, af de der to, der har tjent igen. Lad os prøve. Diamant på let. En jern, 5.500. Så der blev godt nok lige mistet lidt penge der. Men der er nogen, der har vundet jackpotten. Jeg har set nogen vinde jackpotten i den her diamantin. Og der vinder man altså 750.000. Men der er også kun 25% chance for, at man får den. Så skal man godt nok være heldig. Nu er rundvisningen ved at være færdig. Og vi er lige sluttet af med at prøve de her poletter hernede ved Danske Spil. Men det gik desværre ikke så godt. Men må jeg gerne lige smide et like. Og tak fordi I så med. Vi ses på gensyn.